Sidste år så brugte jeg en meget, meget stor del af min tale på dagpengespørgsmålet. Men, kære venner, siden er der desværre blevet endnu mere påtrængende. Siden 1. maj sidste år har 16.000 danskere mistet retten til dagpengene. Tallet har nu rundet 54.000 alt i alt. 54.000 mennesker står uden dagpenge, og hver eneste time mister to danskere stadigvæk dagpengene. Og hver gang en dansker mister dagpengene, mister vi alle tryghed. Problemet vokser og vokser, og det står klart for enhver. Og nu er jeg grundlæggende sådan positiv og optimistisk af natur, men jeg må alligevel sige, at man skal finde sin endog meget, meget, meget store ja-hat frem for at juble over de meldinger, der er kommet fra statsministeren de seneste år. Lad mig bare tage jer på en tur tilbage. På kongressen i efteråret blev der sagt med høj røst fra talerstolen: vores modstand mod dagpengereformen er dybt følt. Enig. Den modstand deler jeg. Og helt sikkert også mange af jer herude. Men hvor var handlingerne? I nytårstalen for nogle måneder siden blev der slået fast med meget alvorlig mine, at alt for mange har opbrugt sin dagpengeret. Igen. Jeg er helt enig. Men også her måtte man spejde efter handling. Og i dag så vågnede jeg op til nyheden om, at statsministeren nu siger på tærsken til et valg, at reglerne for genoptjening fungerer ikke godt nok, og derfor skal genoptjeningsreglerne nytænkes. Igen så er jeg 100% enig med statsministeren. Jeg savner bare de konkrete handlinger. For folk bliver ved med at dreje ud af dagpengesystemet, også mens statsministeren står og taler på en dag som i dag. Derfor trænger et meget enkelt spørgsmål sig på. Hvis det er så skidt en reform, som man har brugt mange ord på at række ned på, hvorfor så ikke ændre den? Hvorfor lade dumstædighed og hensynet til netop de radikale stå i vejen? Det svar, det vil jeg og de 54.000 mennesker, der har mistet retten til dagpenge, blive glade for at høre. Det vil være mere end luftige ord, og ord uden handling er nytteløse. Og så bliver jeg sådan set lidt bekymret, når jeg hører statsministeren sige, at et nyt dagpengesystem ikke må koste mere end det, de borgerlige har lavet. For hvad er nu det for noget? Hvordan dalen skal man få råd til at halvere genoptjeningsperioden, sådan som store dele af fagbevægelsen og SF har foreslået? Uden penge, så bliver det umuligt at gøre de ord til virkelighed, så bliver de kun ord. Ro på. Ro på. Vi skal jo vente på en kommission, lyder svaret. En kommission, der kommer lige efter et valg. Så kommer der en god løsning. Men den går ikke. Hver time mister knap to danskere retten til dagpenge. Det tal vil blot stige og stige. Time for time, dag for dag, uge for uge. Også hen over sommeren. Og hvad der er mindst lige så slemt. Et valg kunne jo. Og ja, det må vi altså desværre frygte. Bring Lars Løkke Rasmussen til magten. Og så bliver det næppe en solidarisk dagpengeløsning, vi kan se frem til. Det var jo med de borgerlige i spidsen, med det magtværk af en dagpengereform, vi slås med i dag, blev undfanget. LO og FTF har for nylig luftet deres tanker. SF har lagt vores forslag frem. Netter genoptjening og 3 års dækning. Helt enkelt. Vi behøver ikke vente på en kommission. Vi har ikke brug for flere ord. Vi har brug for en dagpengeløsning, og lad os få den nu.